Det er jo et færdigt. 1-7-9. Værsgo.
Starting in
prøve at springe det her på igen, så. Jeg har 10'er herude. Thank you.
Prøv lige at se, hvad kan trække det. Det var det, du havde lagt. Ja, det ligger og bliver blokeret med dig i hvert fald. Ja. Yeah.
Yeah!
Hey!
Da den blev ramt af bolden, så skete der noget.
Jeg tænker, at hvis mor kom ind tidligere og passede en, så klar.
Det bliver sgu en lille smule, så vi får ud af den ordentligt, kom med. Det går vi bare meget langt. Thank you.
Hey!
Ja, no! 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 Ja, no!